Nej, du laver ikke igen. Hvor lang er den? Rigtig lang, altså. Så er det Liams. Nej, det var ikke langt nok for os. Jeg har den lineal, ikke også? Som det var Mirandas. Den var lige 1 millimeter for lang. Men den var... Og så gik de slask ved det. Jeg gjorde ikke. Men hun filmer stadig. Ja. Den her skal så Men vi meget fandt på. stadig en lineal. Næsten lige så. Nej, Lidt længere. Gå der væk! Jeg forsvandt under bro. Som ikke gik så godt. Nu så den bare for totalt. Vi er underlige. Det siger du ikke. Jo, det gør jeg faktisk. Skal jeg så dig med? Altså, Vent, jeg er ikke klart den egoistiske i vores bane. Ja, ja. Du er den egoistiske. Hver band har en egoist, og det er dig. De er bare lidt meget underlige. Ikke noget at være bange for. du gav mig boller! Altid. Hun gav mig boller. Lad være med at skrige. Hun er en skriger. Hun er en skriger. Så kan du fortælle lidt om dig selv. Ej, okay. Hvem er du? Lad være. Birta, tror jeg. Fortæl lidt om dig selv, Birta.